Et stykke 50 her, som jeg lige er blevet næsten færdig med. Forhåbentlig skal der ske lidt mere med den. Jeg har den simpelthen her på grund af, at der er en gut fra min by, som har haft den stående et sted. Og så er der nogle, de har været hen og smadret håndtagene på den og skilt af og stjålet hans stage 6 udstødning og sådan noget. Og ridset hans skjold og så videre. Og lavet hul i sædet og alt muligt. Så det er noget, der sidder lidt løst, ikke også? For jeg har ikke alt delene til den. Så nu har jeg simpelthen været henne og lavet den fuldstændig om for ham. Så fik jeg en anden røg på det hele. De pisser faktisk også i hans hjelm. Det var ikke så dyrt. Så nu har jeg lige forhåbentlig indgået et samarbejde med Speedline med noget strafering og nogle håndtag og sådan noget. Og en hjelm til ham igen, for det er jo ikke så fedt at have en hjelm, som nogen har pisset i os. Ventiler og sådan noget hernede til os, vi kan lige se hvorfor den er jo. Der er godt nok en der, ikke også, men den foran, den mangler der. Og det er jo bare en 05 hot med 3 års gammel model, ikke også? Det er jo, altså, det er fint nok. Noget godt nok aldrig sådan noget set, ikke også? Nu ved jeg ikke, om det er fordi jeg er for ung. Men det luftfilter der, det er faktisk originalt. Jeg har kraftigt nogensinde set det samme fælde og bagfældet. Originalt bagfælde. Det vidste jeg fandme ikke. Det eneste jeg synes vi skal have gjort også, det er det her. Det er fusk. Det er satan fusk det der. Men det er jo fordi at det mangler den der split der. Gassen bliver ved med at sætte sig, så lige nu er gassen ikke så god. Så skal jeg lade dem også. Men det blev sgu noget pænere end før det var. Jeg kan lige smække nogle billeder op, hvordan den så ud før. Ja, og den har sgu fået lidt kærlighedsknups der. Det er så fedt. Han har også lige brugt 3.000 på den, inden han fik den smadret, en helt ny skjoldsæt og det hele, ikke også? Så. Men han skulle sgu nok blive glad for den. Håber jeg da. Så længe Speedline lige kommer med de der ting der, så bliver jeg glad. Fordi at, det han er sgu fortjent at få den smadret. Nej. Nu skal jeg se. Jeg kan godt lige finde den der ting til ham også. Jeg ved den der on-off plastik dem der. Men ja. Skide godt. Tog mig. Hans stel, det var faktisk også fuldstændig ødelagt. Det her stel her. Godt se herned. Den har det ikke så godt. Prøv at svejse det også. Så jeg har faktisk været henne på 2,4 timer. Og splitte den her komplet ad. Og sætte den over på et andet stel herovre. Den trængte egentlig også bare til en renovering. Det var sådan hans forgaffel sad nede i skridtet på, da han kørte. Det var ikke så godt. Jeg nødt til at sige til hans forældre der, eller hans far, at den skal sgu skiftes. Så det var et lidt hyggeprojekt, jeg fik mig her. Jeg fik ikke filmet så meget af det dog. Så var planen. Så nu vil jeg håbe, Speedline, når de sender pakken, at de ligesom kan lave noget lidt mere gejl på den, i stedet for vise noget gejl. Hej gutter. Jeg står med et stykke 50 her, som jeg har været i gang med at renovere. Den blev smadret af nogle gutter. Den stod under en tunnel. Så ham drengen der tilbød jeg at skulle hjælpe ham med at renovere den fuldstændig. De har stjålet hans udstødning og sådan noget. Og smadret hans anderøv og skilt alt det her af. Og sådan noget, smadret hans gaskabler og så videre. Så jeg skrev på Speedline. Speedline, de køber deres hjemmeside. Jeg skrev til dem. Vil I hjælpe med at renovere den scooter her? Sponsorere det dele. Og det gjorde de faktisk. Så nu har de åbnet for den, men jeg har ikke tjekket hvad der er i, men jeg ved godt hvad der er i. Så bobleplast, som altid. Fem dejligt. Der ligger sgu ned på siden. Så sætter jeg lige her. De har pisset i hans hjelm, de gutter der.
Så jeg skrev til dem, om jeg kunne få en hjelm til ham. Og det regner jeg med, at det her er den hjelm. Og gashåndtag, eller bare håndtag. Fordi han har faktisk lige købt helt håndtag også til hans scooter, men det ene blev sgu stjålet. Gaskabel, originalt, og igen. Lad os se igen hurtigt. Jeg tror sgu, han bliver glad for den her. Det er skidt. Helt ny hjelm. Always ahead. Ret sikker på, at det er en LS2 hjelm. Det er en ret god hjelm. Speederens hjelme, de er bare luksus. Jeg har købt den mange gange før også. I ved, vi skal få det her op. Den åbner måske ikke nok eller hvad. Sådan der. Det var godt nok færdigt for mig det her. Ja, det burde være meget nemmere. Det er bare mig, der lige... Fuck, den er egentlig fed. Ja, men som sagt, det er ikke min. Det er ham drengens. Han har fået den af dem. Sponsoreret. Medium størrelse. Så det tror jeg sgu, han bliver glad for. Så han ikke har en hjelm, der lugter af mandepis. Skide godt. Jamen, ja, jeg lægger lige hernede i. Det pakker jeg sammen til nede her. Det bliver han sgu glad for. Ej, jeg regner ikke med at købe den hjelm. Der skulle gerne være nogle flere dele hernede i. Vi har fået sådan en stikker, Speedline har. Jeg tror, det her det koster 360 kroner. Det er til hot 50 selvfølgelig. Så det er fordi, han har købt helt nye skjoldsæt til den. Skal jeg kamera her. Helt nye skjoldsæt til den. De har lavet lidt ridser på den og sådan noget. Så man ser, om de her de kan dække det hele. Anderøven er godt nok blanksort. Det var en, jeg havde liggende til ham. Jeg har en lille flinge der, som I kan se, men det er ikke. Det er hvad der er. Så det blev et sjovt projekt at sætte dem her på, fordi jeg ved ikke om der er nogen vejledning. Jeg tror godt, jeg kan gætte mig frem til, hvor tingene skal være. Tror jeg. Ja. Og sidst men ikke mindst, en lille mørke hule her. Ventilhætter til bedækning også. Så det vil jeg vise, hvordan man sætter på. Vi starter med den nemmeste af det hele. Det er ventilhætterne. Det kræver ikke mange jernceller for at sætte det på i hvert fald. Så det er noget, jeg godt kan gøre. Hernede på fældet. Jeg prøver lige at skifte kameraet her. Jeg ved godt, at det er en elendig måde, jeg filmer på, men jeg har ikke lige andet bare mit GoPro her. Så det skal bare spændes til. Ikke alt for meget til. Du skal ikke knække hanen herinde, fordi så... Ja, så går det sgu galt. Og vi har den anden. Den ligger hernede. Nu skal jeg lige finde den der. Den sidder selvfølgelig helt herinde. Bop, bop. Ej, det ser sådan ud. Hans udstødning sidder sgu da helt. Nå, det må jeg lige fikse. Skide godt. Det er ikke særlig godt, nej. Må lige se, om jeg gør det. Nå. Det er jo ikke meningen, at den udstødning skal gøre det der. Så lyder den sgu meget utæt. Så ja. Håndtag. Der tager vi en hoppekniv for at skære det her i. Og der er det simpelthen bare lige at være lidt kreativ her. Og skære låget op. Man kan også godt tage dem af, hvis man gerne vil genbruge dem normalt. De her skal bare ikke genbruges. Det er noget gammelt lort, som jeg også har liggende. Skulle gerne komme med nu. Bum! Sådan der. Vi har de her håndtag her, vi har fået. Jeg ved ikke, hvilken navn de har. Vi kører blot timer, som I kan se. Så det er godt nok noget. Jeg håber fandme, de er gode dem her. For hans skyld der. Så er det sgu bare tvang
Man kan også godt putte vand på, eller varme på, eller noget, men det er sgu ikke nødvendigt. Bare bruge nogle muskler. Altså bare få lort at sætte på. Sådan der, så den på. Så skal vi bare have den anden på os. Herover. Og den er lidt anderledes, fordi at... Kan de vise her? Så jeg er ude op der. Der er et stykke metal. Så den skal vi lige have taget af på en eller anden måde. Og det bliver med vold. Vold er godt. Hvis man skærer den op, så er det nemmere at få lort af. Så jeg gør det sådan her. Ja, sorry. Men jeg har sgu ikke det bedste kameraudstyr. Sådan der. Og så skal den bare på. Og det er håndtag, jeg skal på nu. Og det gør I selvfølgelig bare ligesom på den anden side. Det er sgu svært med en hånd der. Nu jeg finder lige ud af det. Og så skal I bare på. For helvede. På lortet, mand. Man kan gøre det meget nemmere med varmepistol og sådan noget, men jeg gider sgu til at putte det på. Lige en klat, spøgklat ind i eller andet. Men det kommer sgu, den kommer sgu. Fuck, det går hen. Det er sgu grine af mig, så meget jeg har lyst til. Bare lige dreje helt lortet. Sådan der. Så skulle det gerne være, som det skulle være. Hold da kæft. Skide godt, det er godt. Ja, det er også bare perfekt, det der jo. Den trænger sin kærlige hånd. Min hånd er ikke kærlig, den er voldelig, så... Nå, nu faldt den så i. Skide godt. Det skal fikses også. Der bliver sgu bare mere og mere og mere. Nu er tid til stickers. Og vi starter med et, som jeg tænker, at jeg ved, hvor faktisk skal sidde. Det vil i hvert fald give lidt mere, hvis jeg skal sidde her. Der. Jeg skal snakke lige lidt der. Lige sørger for de bobler der kommer nogle bobler eller folder. Og skjoldet har jeg, ligesom jeg har splittet af, inden jeg satte det her på for at gøre det rent. Godt så. Der er en fold der, det er ikke godt.
Og skulle nu gerne være perfekt, mand. Vi fik det på, og der er stort set ikke flere af de der små bobler indenunder. Så nu vil jeg bare få det på i den anden side også, så det må vi gøre. Det næste stykke her, vi kan bare starte heroppe. Se om den matcher op der. Det ser pisse skævt det der. Det skal den længere. Sådan skal det så sidde. Det er første gang jeg gør det her, også, så det er jo ikke lige fordi jeg ved så meget. Men det gode ved det her, det er jo ikke noget, der er voldsomt svært at gøre. Udover for mig åbenbart, nej. Så det er også billigt nok. Altså det er 350 kroner for at gøre din scooter lidt mere fed. Det kan jeg så godt lide. I stedet for at det bare skal være det, så den samme farve helt skjold vejen rundt, jo også. Det gør det sgu bare lidt kedeligt. Så det er sgu godt alternativ til bilerne, de har lavet her. Begynder sgu allerede lige noget. Det gør det sgu. Det her stikker kunne jeg forestille mig skal sidde her. Og nu har jeg den her på, og jeg fjerner den sgu ikke lige nu. Så det bliver sgu da meget nemt det her. For helvede. Det er jo også irriterende, den gamle model det her. Godt så. Det er måske den der. Jeg tror ikke vi har den. Skjoldet her er selvfølgelig også blevet ødelagt, så jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at holde. Det var sgu meget nemmere uden den der på. Det giver det sig selv. Sådan der. Nej, overhovedet ikke. Jeg skal med den der her vej. Skide godt. Nu er det på. Det blev lidt skævt, men så gør det her knækker jeg der for en buler. Skide godt. Så er det bare, hvor lige de andre skal hen. Det må I finde ud af. Jeg tror sgu, jeg fik det regnet ud, at den skal sidde sådan her. Det længere ned nok. Ja, det passer sgu meget godt det der. Jo, det var sgu sådan der. Anden side.
Nu er det til den anden side, og vi prøver. Længere til siden, og længere ned. Så fik jeg det på herovre. Perfekt. Begynder lige noget nu i hvert fald. Vi har fronten her. Bum bum. Det mangler vi vist 1, 2 og 3 klistermærker. Jeg ved ikke lige om jeg sætter den her på. Det gør jeg sgu nok. Hvor skal du sidde? Hvor skal I sidde? Det skal vi finde ud af. Nå, jeg har fundet ud af, hvor de her 2 klistermærker de skal sidde. Speedlines giveaway afsnit 6, der viser de, hvor det stikkersen skal sidde på scooteren. Og jeg fik jo egentlig klistermærkerne, fordi at der var ridser på den scooter her, som de har lavet. Og det passer perfekt, fordi klistermærkerne skal sidde lige der. Altså de 2 her. Og den her, den skal sidde på forskærmen. Problemet er bare, at makker her, han får aldrig nogensinde en forskærm på, medmindre han stripser det på, og de kommer til at på den tidspunkt sidde i rammen her, og så får han stress, og så, ja, det går ikke. Så det klistermærke der, det er, hvis der er nogen, der kan bruge det, skriv til mig i kommentarfeltet, så får I det. Ja. Nu skal I få sat de her på. Jeg kan godt se mine stander herovre, ikke også? Altså, det er her, jeg sætter mit kamera. Op der. Så, ja. Her. Vi har ridserne. Bum bum. Så vi kan få dem dækket. Det ville være luksus, hvis vi lige kunne gøre det. De sidder måske lige lidt flankt op ridserne, jeg ved det sgu ikke. Jo, det gør de. Den der. Nej, det er slet ikke. Og sådan der. Så bliver vi færdige med klistermærkerne, stort set. Vi mangler selvfølgelig det til forskærmen, men skriv i kommentarfeltet, så kan det være, I får lov til at få det jo. Så jeg skal bare have klistermærker på der. Vi tager dem herover. Det er nemmere. Nu skal jeg se her. Det vil så give mening, hvis det her det skal så være venstre side. Det er så godt nok min venstre side forfra, ikke også? Men det er højre side fra jeg af. Eller når man sidder på den. Så må vi se, om det fungerer det her. Nej, det gjorde det ikke. Sådan der. Og væk. Skide godt. Jamen, jeg tager bare modsat side. Perfekt sted til Speedlines klistermærke. Det er jo lige herinde. Sådan der. Bum. Skide godt. Det næste vi gør, det er gaskabel. Det er originalen her. Det skal jeg på, fordi at det her, det fungerer ikke. Det gør det bare ikke.
Jeg har fusket det her lidt for sidst, fordi at jeg manglede sådan ting, der sidder her på. Så det bytter vi ud med. Fordi ellers så kan gassen finde på at sætte sig, og det er ikke særlig sjovt, når man kører. Og det er også pisse farligt, så vi kan starte med her. Normalt sidder der 2 skruer her, og hvis jeg husker rigtigt 2 eller 4 i bunden. Det er sgu nok, ja, det er 2 i bunden. Det skal fjernes for at få sædet af. Så jeg kan lige gøre det her. Dem plejer jeg altid at pille af på 50, det gør jeg bare fordi det er så meget nemmere, hvis du er ude at køre, og du enten skal ned og rode her, eventuelt fylde olie på. Han har godt nok ikke olietanken på, den ligger dernede. Fordi at studsen hernede på olieblanderen, den er knækket af, så nu må han blande det op i her i stedet for. Så ja, gaskabel, det har vi hernede. Jeg ved ikke, om I kan se så meget, det er ikke så meget lys. Det er gaskabel det der, og det kan du sådan bare dreje af hernede. Det er lige til at dreje med fingrene. Bum, så kom det gasbjældet ud af gasbjældet. Vi skal skrue den her løs nu, for at få gaskablet ud. Så det må vi lige gøre. Og for at vi kan få det her skruet af, så er det herinde. Der sidder 2 skruer her. Vi skal bare skrue af. Den sidder løs nu. Og så er der en her også. Det er godt nok ikke de originale, men de virker. Fordi de der 20-knæk der, de er simpelthen også stjålet hans skruer her. Jeg forstår det simpelthen ikke. I begge sider stjal dem også over den anden side på den. Og det ved jeg sgu ikke. Nogle halvhjerner, mand. Lad være med at smadre andre scooter og stjæle dem, gutter. Det giver dårlig karma, det her. Og nu er den jo sådan set løs. Så vi kan bare pille det af her. Og pille det af her. Sådan der. Herinde der har vi den anden del af gaskablet. Du kan se der er en lille split der. Nu skal sidde i den gasrulle her. Så det vi gør, den er simpelthen skruet ind den der. Det er skide godt. Kan jeg gøre det sådan her? Jeg har ret. Det kan jeg sgu ikke gøre sådan her. Så må jeg jo ligesom lave det om. Vi skruer den her af. Så vi kan ramme hullet sådan der. Så har vi den her ude nu. Og gaskablet sidder her. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi simpelthen skal ned og have splittet den her fra hinanden. Og det gør det sådan her. Du presser ned på den her. Det gør det her enhåndet. Det er altså meget nemmere, når man har 2 hænder til det her. Det har jeg ikke lige nu. Satan så. Jeg gør det her. I kan måske se det der. Nå. Den her skal bare få det sådan ned her. Bare presse fjederen sammen. Tag kablet ud her. Gem den her sted. Læg den sted, hvor vi ved, hvor den er. Sammen med fjederen. Og så skal vi have det her taget ud også. Det vi kan gøre nu, det er simpelthen, at vi kan bare hive ud her. Bare træk. Foden på. Et stykke gaskabel derude. Perfekt. En god idé vil så være at enten skrue af her, eller skrue af her. Jeg kommer nok bare til at skrue af her først. Vi skal have gaskablet igennem det hul, der sidder her. Og hele vejen ned her, under skjoldene og hernede. Så det får vi lige gjort.